Handlepass er et af de sværeste trick inden for kitesurfing. For lettere at kunne udføre tricket, er det en god idé at hænge en bar op i et træ. Derved får du indøvet bevægelsen, og samtidig træne dine arme op til at sejle unhooked. Start med at hænge baren forholdsvis lavt, så du kan lave handlepassen næsten stående på jorden. Når du bliver bedre, så hæng den gradvist højere op. Det er vigtigt at få benene godt op og hovedet ned. Når du mestrer dette, så prøv at hænge i baren og lave bevægelsen. Når du kan lave denne øvelse 3 gange lige efter hinanden, er du ved at være klar til at forsøge på vandet. For at gøre øvelsen mere autentisk, kan man eventuelt sætte gammel board på fødderne. På vandet bliver det lidt mere teknisk, da du også skal styre kiten og have det rigtige afsæt. Efter dit afsæt er det en god idé at få dine ben godt tilbage, så du kan kaste boardet højt op. Så er chancen for at du fuldfører handlepassen større.